Aquila. Hvis dit tag er fyldt med mos og alger, er det på høje tid at få det renoveret. Bevoksninger af alger og mos holder på fugt og kan medføre frostsprængninger i tagpladerne, som år for år gør tagpladerne tyndere. De fleste tage er gjort af så godt et materiale, at det er nærliggende at vælge renovering frem for udskiftning. Prisen for en professionel tagrenovering koster under en fjerdedel af prisen for et nyt tag. Rensningen foretages effektivt med modificeret højtryksspuling på op til 250 bar i et afskærmet spulehoved med bevægelige dyser. Tagpladerne dybderenses for enhver form for snavs, alger, mos og løse partikler. Hvis man vælger tagrenovering frem for udskiftning af taget, tager man i høj grad hensyn til miljøet, og samtidig spares mange penge til deponering af affald. Ved rensningen løber vandet stille og roligt ned i tagrenden, hvor det suges op og filtreres igennem et godkendt asbestfilter. Filteret bevirker, at maksimum 30 gram asbest per kubikmeter vand udledes til kloaksystemet. Efter en effektiv dybderensning foretages en afskylning med rent vand og en efterfølgende desinficering. Herefter grundes med en specialgrunder, en vandbaseret mikrodisperser, der danner den rigtige bund for den efterfølgende maling. Det er en forankringsgrunder, der trækker ned i eternitpladerne og sikrer, at man lukker porerne igen. Herefter gives taget 2 gange sprøjtemaling, airless med en specialfarve efter kundens eget valg. Der påføres minimum 150 my i tør tilstand, hvilket sikrer en særdeles god holdbarhed. Malingen er farveægte, vandbaseret og diffusionsåben. Erfaringen viser, at den topprofessionelle behandling forlænger tagets levetid med 15-20 år. Aquila.